Okay. Okay, jeg kan ikke det, jeg kunne i gamle dage. På ingen måde. Det var heller ikke det, man skulle kunne. Men når min datters veninder giver mig et par bukser i mandags, fordi de synes, at man får camel toe. Det skal lige siges, det var faktisk et begreb, eller det er det sådan, da jeg var i 30'erne, hvor jeg tænkte, så må man jo bare tage nogle trusser på. Men jeg kan huske, at man også gik i sådan nogle her og dansede rundt, og så skulle man rive dem af, når man kom hjem. Og så skulle man lige tage et bad, fordi det stank meget. Men shine bright like a diamond. Ja, og når man nu ikke går i byen mere, kan man så ikke bare have det sjovt? Og når Temu skriver køb en paryk til 49 kroner, og man gør det, og Liva har glemt, eller du ved, det er hendes gamle trøje, er det så ikke okay at fyre den lidt af nogle gange på en lørdag aften, hvor hun nærmest allerede gået i seng og, by the way, og fået fucking 10 liter jord i hovedet i dag, fordi, ja, krogen holdte, men det gjorde den der lille ting, ikke? Jeg har plantet blomster, så nu har jeg både jord i hovedet, som man siger. Det er æder på der med godt. I kan også have æder. You gotta love it. Her nu som noget humor, ikke også? Jeg må godt feste lidt herhjemme. Og det er jo selvfølgelig bare fucking stressforlis, fordi jeg er lidt stresset, selvom man har... Nej. Shine bright like a diamond. Og Britney har jo ikke skulle leve forgæves. Jeg elsker dig, Abby. Du er allerede gået i seng. Men nu bliver jeg nødt til at vise den anden paryk, jeg også købte på Temu. Fordi den kunne lige så godt have kaldt... okay, jeg så faktisk også lige med Trump og alt det her. Prøv her. Power to the women. Woman. Jeg bliver 48 lige om lidt. Det kan man jo godt se på mausen. Men so fucking what? Og det sidste mente jeg ikke engang. Men jeg har heller aldrig givet at være en guitarpige. Ja, det er Liva, der engang lavede hjerter på den. Fordi jeg synes, det var sejere at ikke at være en guitarpige. Så derfor valgte jeg jo så at spille mundharpe på udvidet musik i HF. Det er mange år siden. Det er også irrelevant nu, det er det. Men jeg bliver bare nødt til at lige vide. Jamen, prøv her. Shine bright like a diamond. Man har kun det show, man selv laver i går. And blondes have more fun. Men på noget se, det passede perfekt. Fuck, det er nogle fucking grimme skabe. Og jeg har nok sige fuck mere. Men jeg siger fuck, når det passer mig. Ja. Jeg spiser lige en dime. Shine bright like a diamond.